ikke at blive med at skræmme. Den svenske sø, og der er hænder. Jeg løs nu, fordi jeg er sådan gået. Vi kunne også gå mod Elie og sådan noget på den her tid i dag. Det er lidt noget synkrondans eller sådan noget. Klokken er nu 6 om morgenen. Vi har været vågen i 26 timer. Det er dig at lave dans og lave baggrundsmusik. Helt på stenen. Carsten, det her giver mig meget vanskelig... Vi har faktisk ikke været med i shootet. Jo, for fanden. Og spil op til dans, Carsten.